Local News var i dag på besøg hos Ekspedit i Ølgod, og i disse her dage, der er de i gang med at indrette de nye lokaler og gøre klar til åbning om cirka 10 dage. Vi var også en tur op og kigge ovenpå, hvor butikken er, og den er de godt i gang med at få indrettet. Men kig med her, så kigger vi på det. Så er vi kommet op ovenpå ind i det nye udstyrslokale. Så det bliver spændende at se, hvordan og hvorledes det kommer til at spænde af herinde.